Spørgsmålet er, om har I samme forventninger til det her barn, som jeg har til de andre børn? Det er jo ikke kun plejeforældrene, den er galt der. Det har jo også været op i skolen og med lærerne, at de også har haft det ubevidst. Så det her fokus er jo også med til at sige, okay, hov, vi skal jo ikke sætte dem på B-holdet. Vi skal jo have dem her op på A-holdet, ligesom de andre. Opgørelser viser, at cirka halvdelen af alle anbragte børn og unge ikke aflægger folkeskolens afgangsprøver i 9. klasse. Derudover har anbragte børn og unge markant højere fravær og en øget risiko for at blive udsat for mobning. De deltager sjældnere i fritidsaktiviteter og føler sig oftere ensomme. Der er brug for en langt stærkere tværfaglig indsats omkring de anbragte børn og unges skolegang, hvis de skal komme godt ind i voksenlivet. Derfor har Socialstyrelsen udmeldt en ny ambitiøs ansøgningspulje, som giver kommuner mulighed for at styrke anbragte børn og unges læringsmiljøer. Puljen har en bevilling på 20 millioner kroner, som i alt 5-6 ansøgere kan opnå tilskud fra. Man kan tro med anbragte børn, at problematikken er en anden, end den egentlig er. Altså, så der, hvor man faktisk kunne rykke dem rigtig langt på noget fagligt, der går man og bilder sig selv ind, at der er alle mulige andre sten, der ligger på vejen, man først skal have vendt. Og det er jo noget af det, der er essensen af den her tankegang, det er, hvis vi sætter fokus på det faglige, så vender de andre sten sig nok af sig selv. Og det kan også godt være, at de slet ikke var der til at starte med. Når det, du kan, bliver forstørret, så får du også en helt anden gejst. Altså, du bliver jo du bliver motiveret til at tro på, at du kan, og du lykkes. Det kan godt være fagligt inkluderet, kan man sige, og så alligevel blive socialt inkluderet for sin faglighed. Hvem ved ikke, hold da kæft, ham der Brian og ham der Bo der, de edder med kloge, dem gad jeg godt at være i gruppe med. De deltagende kommuner vil arbejde med at omsætte og modne en fælles indsatsmodel i egen praksis. Det vil ske i et tæt samarbejde mellem grundskoler, anbringelsessteder og plejefamilier. Indsatsmodellen bygger på aktuelt bedste viden fra forskning og på foreløbige erfaringer i kommuners praksis. Mange børn får lige pludselig en oplevelse af at være med. Ja. Altså være på lige fod med resten af deres klassekammerater. Møder op i skolen og er velforberedt. En skoletaske er der styr på. Man har fået hjælp til, at panelhus og bøger er med. Så lige pludselig giver det en helt anden ro, og så giver det også en helt anden mulighed for læring. Vi vælger at prioritere, at vores medarbejdere kommer ud og oplever, hvor barnet også er og bor. Så det, der er det aller vigtigste for at få børn ind i en god læring, det er, at vi er fælles om det, at vi taler om, hvad det er, der sker, og hvilke styrker vi har hver sit sted, og hvilke mål. Det samarbejde, der er mellem institutionen, lærere og så meget som inklusionsvejleder, at det bliver vægtet fra ledelsens side. Ja. Rambøll Management Consulting og Professionshøjskolen Absalon støtter i projektperioden kommuner med kompetenceudvikling og yder processtøtte i forhold til at skabe et helhedsorienteret samarbejde omkring de anbragte børn og unge.